tænkte, mindfulness, det må jo være noget, hvor vi bare skal slappe af og finde os selv. Og det er det jo også. Man skal jo ligesom finde sig selv og slå rødder og være i nuet og være nærværende. Og det, at det rent faktisk virker, og det virker endda på en af de borgere, som har størst berøringsangst, det synes jeg er helt fantastisk. Man bliver jo simpelthen så glad og nogle gange helt rørt over de tilkendegivelser, vi får fra vores beboere. Det er rigtig dejligt at få lov til at give dem de der gode oplevelser og være der hos dem og for dem. Det er jo dejligt at have gjort en forskel. Det er en glæde, en indvendig glæde. Jeg har godt med mig selv, når jeg går derfra. Og det tror jeg også, de forskellige beboere har. Jamen, jeg har gjort en forskel, synes jeg, når jeg går derfra. De beboere, vi har ude ved os, de kommer alle sammen og beder om at få mindfulness. Så det er noget, de kan mærke. Ideen til projektet, den opstod i forlængelse af, at vi havde et kursus i mindfulness for medarbejderne. Og efterhånden som medarbejderne de kom tilbage og fortalte, hvordan effekten for dem gav mere trivsel, begyndte vi at snakke om, hvordan vi kunne skabe en bedre trivsel og livskvalitet for vores beboere, hvis vi på samme måde brugte mindfulness i relationen til dem. Det støtter godt op omkring den vision, vi har i Thisted Kommune, hvor vi arbejder efter at skabe rammerne for det gode hverdagsliv. Så på den måde der hænger det rigtig, rigtig godt sammen. Vi har haft 52 med på uddannelsen, hvoraf de 15 var frivillige, og resten var medarbejdere. Vi tænkte, at det kunne være en god idé, at det var forskellige centre, der var med i projektet, sådan at man sammen kunne udvikle på det og inspirere hinanden, og på den måde være med til at implementere det, når uddannelsen den er gennemgået. Mindfulness, det betyder egentlig opmærksomt nærvær. Og nærvær, det er faktisk en gave både til sig selv, men også til sine medmennesker. Når man er til stede i sig selv, nærværende, så er man faktisk til langt større gavn for sine medmennesker. Man ser bedre, man lytter bedre, og man møder bedre mennesker der, hvor de nogle gange er. Det kan give mere ro. Det kan faktisk reducere stress og angst og uro. Det kan også fremme immunsystemet. Og så er det faktisk et rigtig fint middel også til selvberoligelse. Og ikke mindst så under mindfulness, der frigøres der et hormon, der hedder oxytocin. Og det er et hormon, som beroliger og afspænder både krop og sind. Der er mere ro over mig. Og det, i den form, så synes jeg, det smidt, der er på beboerne. De kan godt mærke, at jeg er mere sådan til stede, end jeg måske var før. Jamen, det er i forhold til den personlige pleje, hvor jeg er mere nærværende, når jeg er hos dem. At det er vigtigt, at vi lige sørger for at sige, nu er du inde ved fru Jensen, og det er hende, det drejer sig om. Og vi får det bedste ud af det. Og giver hende det, som hun lige har behov for lige nu. Det har selvfølgelig altid været vigtigt. Men det har fået lidt en anden side af sagen nu. Med det, at vores nærvær, og måske musik, som vi også bruger i plejen, det giver vores arbejdsgang en helt anden ro. Jamen i forhold til en døende beboer, har jeg i hvert fald oplevet, at det havde en rigtig god effekt med noget benmassage. Der var nogle hævede ben, som der trængte til at få en kærlig hånd. Og det nåede hun godt af. Hun blev masseret lidt i hårbunden, hvor hun også faldt til ro. Så har jeg haft en anden beboer, som der er lam i begge ben. Men da hun fik en rigtig god gang fodmassage, kunne hun pludselig mærke, at det begyndte at summe i benene. Og synes, at det var helt fantastisk at mærke dem igen.
Og vi har været igennem nogle træninger, hvor de har kunnet berolige sig selv. De er kommet mere til stede. Udover det, så har de forankret sig. Det er faktisk rigtig vigtigt, når man skal være sammen med andre mennesker, at man selv er forankret. De har lært at være karavanefører, og det vil sige stå for aktiviteterne med det fulde ansvar, men sådan så aktiviteten også bliver mindful. Vi har haft nogle sansedage, hvor vi også går ind og styrker de forskellige sanser, hvor de skal smage forskellige ting. Vi har prøvet med bind for øjnene, og selvfølgelig også, hvor de kan se maden. Og der er omkring musik, hvor de har skulle lytte til nogle forskellige musikstykker, og gætte, hvilke sange det har været. Og med syn, jamen altså, vi sørger for at dække godt op, når vi har nogle arrangementer. Vi sørger for at få dem med ud i naturen. Vi har jo en dejlig natur her i Thy, og det er skønt at få lov at kigge ud over vandet. Førhen har vi brugt meget det at pege på tingene og fortælle om, hvad er det, vi ser. Vi forstyrrer dem jo egentlig i deres oplevelser. Det er lidt vigtigt, at vi bare er i naturen, og de får lov til at nyde de omgivelser, de lyde, mærke vinden og alle de ting, som der foregår omkring dem, uden vi synes, vi skal snakke med dem. Og følesansen, jamen altså, der er vi jo inde og lave de her blide berøringer, som jo i hvert fald også går ind og gør noget godt for dem. Nogle af dem er jo måske ikke blevet rørt ved i mange år. De har lært at lave aktiviteter med beboerne på en måde, så hjernens vækstmuligheder øges. Og selvom man er dement, så kan man jo rigtig mange ting. Det betyder nogle legeaktiviteter, som vi helt tydeligt kan se, at beboerne de føler sig godt tilpas med. Blandt andet så har vi leget med ballon på en lidt utraditionel måde, hvor ballonerne de pludselig blæses op midt i en spiseseance. Og det er helt tydeligt, at beboerne de hopper med på den med det samme, og de har det sjovt, og de bevæger sig også på nogle måder, hvor det ikke er så meget modstand i kroppen, men de bevæger sig meget mere frit. En anden aktivitet er at spille bordtennis med en ballon og nogle fluesmækker. Vi har haft en fællesspisning for nylig, hvor vi dansede med vores beboere. En rigtig, rigtig god oplevelse. Vi havde en dement mand, som normalvis egentlig ikke siger noget, men han sang med på sangen, mens vi dansede med ham, og der var en rigtig god kontakt. De har også haft en aktivitet, som hed Kost og Miljø, hvor de skulle lave nogle lækkerier, som de kunne servere, når de havde mindfulness-aktivitet. Det kunne for eksempel være sådan nogle små farverige bidder. Det kan være lige fra chokolade til frugt, vindruer, jordbær, afhængig af sæson, men sådan så det er farverigt og sansestimulerende. Vi har lavet en hyggestue, hvor de gamle ting er fundet frem, som vi vil benytte om fredagen, hvor vi vil spise med en lille gruppe beboere, og så vil vi have købt et ældre stel, som vi vil spise med, sådan at der ligesom er en god afslutning på ugen, og at der ligesom er fokus på de få beboere, som vi vil tage med. Aktiviteterne de kan tilbydes alle beboere, som kan tåle den her form for stimuli. Og det gælder både fysisk og psykisk handicappede, det gælder demente og øvrige beboere. De beboere, hende jeg snakker om, jeg har dement, jeg har et par demente tilbage med, så er det borgere med psykiatrisk lidelse, men det er ældre. Ja, og derfor troede jeg faktisk ikke på mindfulness til det. Men det virker helt vildt godt.
Altså i forhold til vores målgruppe, der kunne jeg se en udfordring i, at de har svært ved berøring. De har svært ved, at vi kommer tæt på. Og derfor så kunne jeg ikke se, at mindfulness kunne give vores beboere det, som mindfulness egentlig taget indeholder, som jeg ved, det indeholder. Og derfor så synes jeg, det var en god udfordring. Jeg tænkte, at mine medarbejdere skulle have den her uddannelse, fordi det er noget, der giver noget rigtig godt til den enkelte medarbejder også. Også i måden at håndtere både hinanden på, men også beboerne. Og så synes jeg, vi skulle prøve at se og lade os udfordre af, kan det her lade sig gøre? Og det var medarbejderne med på. Og det, at det rent faktisk virker, og det virker endda på en af de borgere, som har størst berøringsangst, det synes jeg er helt fantastisk. Det har også gjort sådan, at de har modtaget det medarbejderne på den måde. De vil gerne lære det her, de vil gerne være med til det. Fordi når beboerne selv kommer og beder om det her, vi har en beboer, der har angst. Når han har angst, jamen det kan vi se på ham. Og så kan vi sige, har du brug for, at vi sætter os ned i mindfulness-rummet og laver det. Og det kunne være dejligt. At udføre de her mindfulness-aktiviteter stiller faktisk en hel del krav til medarbejderne. Blandt andet stiller det jo krav om deres egen tilstedeværelse. Det stiller også krav omkring indfølingsevne. Og medarbejderen skal jo kunne aflæse både verbalt og nonverbalt de signaler, som beboeren sender. Så har de også lært, hvordan de skal passe på sig selv og beboerne. For eksempel når vi bevæger os ind i massagedelen, så er det jo faktisk at bevæge sig ind i intimitet. Og der er det rigtig, rigtig vigtigt, at de har lært både at passe på sig selv og begrænse, hvor langt aktiviteten må gå, og hvordan det skal foregå. Og det er jo respekt både for sig selv, men sørge også for beboeren. En af vores erfaringer i projektet er, at der er forskel på, hvad for nogle aktiviteter vi kan sætte frivillige og medarbejdere til at udføre. Og det handler om, at vi har ansvar som medarbejdere for beboernes trivsel og hvad der sker omkring dem. Så det er vigtigt, at vi er med der. Styrken i uddannelsen er, at deltagerne de har prøvet alt det, de går ud og laver aktiviteter. Det har de prøvet selv på deres egen krop og har en fornemmelse af, hvad det betyder at være modtager af det. Det har været vigtigt for de succeser, vi har med aktiviteterne. Her i hele 2014, der har vi kørt den her uddannelse, og nu er det vigtigt, at vi holder fast i implementeringen, og det tænker vi, at vi gør på den måde, at der er en tovholder på hver af centrene, og så vil vi efterfølgende lave nogle tema-eftermiddage, hvor vi stadigvæk har kontakt til vores undervisere, så at vi kan give hinanden inspiration og erfaringer, og også koble nogle nye ting på efterhånden, som vi bliver klogere. For mit vedkommende så har det været et fantastisk møde med 50 godt og vel, både medarbejdere og frivillige. De har været utrolig åbne og engagerede. Til hver eneste session, hvor jeg har haft undervisning, der er de kommet tilbage, og så har vi erfaringsdelt. Og det har noget af den erfaringsdeling, den har været fuldstændig rørende. De har kunne dele det på et meget dybt niveau, og det har faktisk været lige fra at sidde ved mennesker, som lider rigtig meget, og bringe ro ind i deres krop og sind. Og jeg mindes lige en medarbejder, der kom tilbage og sagde, at efter en mindfulness-aktivitet, jeg tror, han havde fået massage, at han efterfølgende har sagt, at jeg føler mig helt levende.